dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Amen. Godt, du var det. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden, og skænke dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evig tid. Amen. Amen. Modtag det hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Rachel Mabinchi Mulunga, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn og Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Rachel Mabinchi Mulunga, jeg døber dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evig tid. Amen. Amen. Og nu vil vi i fællesskab bede den bøn, som er alle kristnes bøn, og nu også Rebecca og Rachel, nemlig Fader vor. Nu så nok fri endnu. Vor Far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer. Amen. Og mens menigheden sætter sig, så vil jeg sige lidt, je vais dire un petit peu aux marraines et les parents de Rachel et Rebecca. Félicitations au baptême de deux filles. Comme marraine et parents, vous avez la responsabilité d'élever les filles dans la foi chrétienne, c'est-à-dire les amener de temps en temps à l'église et les faire connaître les histoires de la Bible et aussi les apprendre à prier, notre Père, etc. Que Dieu vous bénisse en faisant cela. Amen. Merci.